Det der er med den her bog, det er, at hvis man er en kedelig voksen, der læser den kedeligt op, så bliver det til en kedelig bog. Men hvis man giver den gas og leger med, så bliver den mega sjov, både for dig og for børnene, som hører bogen. Der forvandlede bogen sig til vinger og begyndte at baske rundt som en fugl. Den voksne måtte holde godt fast i bogen, så den ikke fløj ud af vinduet. I stedet for at læse, sang den voksne. Åh, jeg elsker at læse denne bog. Det er den bedste bog, jeg har læst. Hvorfor kan barnet ikke sove? Måske er det, fordi jeg synger.